I dag jeg vil vise jer, hvordan I kan lave en simpel intro i Cinema 4D. I skal bruge det Cinema 4D. Jeg bruger 13. Okay, vi starter med at gå ind i Mode Text, trykker går op i MoGraph, så er Mode Text. Okay, så går der her i left, sådan den her, så trykker jeg middle, som den er i midten. Så skriver, eller nej, så finder I et font. I kan finde fonts inden for nettet af, hvis jeg lige husker, så ligger et link til hvor I kan få fonts fra. Hvis jeg husker det. Så skriver jeg jeres YouTube-navn for eksempel. Eller, nej, vi gider ikke til det. Jeg gider til os selv. Bare bint. Så kan jeg for eksempel gå herned, dobbeltklik hernede, så kan jeg gå ind i color, så går jeg op på måske sådan en rød farve, så har jeg reflection på, sådan mega random reflection. Okay, så kan jeg for eksempel lave og så lave en sort farve, så skal jeg lave en sort farve, så reflekter den ned, tager jeg en sort farve først, røde farve på, og herhen skriver I C1, så får den sådan nogle sorte kanter. Og så det næste I gør, I laver 2 gulve, dobbeltklik over på den her, så skriver jeg hernede, skriver jeg 90 og trykker apply. Okay, så skal jeg for eksempel tage en helt hvid, og så noget reflection på, ikke så meget. Jeg anbefaler ikke, de må lige bestemme selv. Jeg tager bare ikke så meget frem. Så tager et light. Sådan her. Bum, så kan I se det så sådan noget. Og det ser meget godt ud. Men så kan jeg også gå her med light. Så kan jeg gå shadow, soft. Shadow maps, soft. Og så kommer sådan en skygge på. Og så tænker jeg måske, at den er alt for stor. Så skal jeg måske... Nej. Men I kan i hvert fald flytte med lyset. Sådan der. Det ser ikke værst ud i hvert fald. Og så, nu skal vi så til det mere avancerede. Okay. Så går I op og trykker her. Så får I sådan et kamera. Og hvis I har R12, så er der sådan en, hvor der er sådan nogle streger, der går op herfra, så skal I gå ned og så tage kamera. Okay, så kan I for eksempel trykke på dækken. I gør sådan her. Så skal I se, at der er sådan en kamera ting. Så vil jeg sætte pænt herop. Sætter I keyframe. Eller nej, jeg kender faktisk smart med. Okay, sæt den her ned. Så skal vi sige ved 50 frames, der skal den være der. Og så ved 0 frames. Sådan her. Så kører det sådan ned. Så hvis I ser det inden for kameraet, sådan her. Ja, så kører teksten sådan her ned. Så skal I gå herop i den her, og så kan I tage explosion. Trykker I explosion ned til mode text. Nu kommer vi til noget der er lidt svært. Nu skal I auto keyframe på. Den her var sådan 2 fil på. Så trykker vi på nøglen her. Den der nøgle der igen. Tryk på 85. Så spring. Bum. Så afspil. Skal I se her? Den der så. Ups, det glemte jeg vist. Nej. Der er sgu ikke lidt galt der. Noget der går helt galt. Eller nej, noget der er nemmere, det er at tage Explosion FX i stedet for den her. Det vil sige, der er nej, sådan. Gå ned og trykker ned der. Keyframe. Sæt den her.
trykke afspil. Så skal vi se, så kommer den lige hurtigt, så den lige kommer sådan igennem. Det ser bare lidt mærkeligt ud her i. Okay, og bagefter så kan jeg sådan lave sådan et okay, nej, det er mere avanceret at gøre det. Der skal man bruge et plugin. Det gider jeg ikke til at helt at vise. Men, og så kan I gå her ved render setting, og så kan I gå og skrive sidste her. Dog. Skriv 720. Så er det vigtigt her, at I skal tage den her fra 0 frames, og den her fra 90 frames. Gå ind i save, tager AVI movie, eller hvis I er quicktime movie, så tager jeg også bare det. Jeg har en mappe, der hedder rod setting, så jeg skal være for eksempel fint. Gå herop, tager jeg vest. Så trykker jeg her. Så begynder den at render, og så vender jeg lige tilbage, når den er færdig med det. Vi ses. Hej, og nu er den lige ved at være færdig. Så der blev den færdig. Skal vi så gå hen, hvor jeg gemte den. Så bare lige finde den. Vent. Og her er den. Done. Sikkerbom. Og så, det var ellers det. Vi ses.